Hej, og velkommen til den her video. Web Design version 22 er nu udgivet, og du har muligvis allerede fået en besked om det, i det du har forsøgt at åbne Web Design om, at der ligger en ny version tilgængelig. Har du ikke det, og har du ikke fået installeret den nye version endnu, så vil jeg her i videoen her vise, hvordan man gør, hvis ikke den lige popper op for dig, når du åbner programmet. Så det du gør, det er, at du skal ned og finde din Struesoft installer, der ligger og kører i baggrunden af din computer. Det gør man nede hernede i de skjulte ikoner. Så ligger den herovre, Struesoft installer. Min, den har sådan et orange symbol, der indikerer, at der ligger en opdatering tilgængelig. Så jeg åbner den her, og for at finde 5design version 22, så skal I under 5design menuen herovre for oven først og fremmest. 5design 22 er ikke udgivet på det tidspunkt, hvor jeg laver den her video, men det vil det være, når I ser den. Så I vil kunne se, der ligger her i listen 5design 22.00, og I kan trykke install herude siden. Jeg vil også lige benytte lejligheden her til at vise, hvordan man opdaterer en version, der allerede er installeret, hvis der ligger en opdatering tilgængelig. I kan fx se her under Available Updates, at jeg har en opdatering til 5design 21. Jeg kunne trykke update her og installere den på den måde. Og under My Applications kan I se alle de tilgængelige opdateringer, der er til de programmer, I har installeret fra os af. Det er ikke det eneste, man kan opdatere herindfra. Man kan nemlig også sørge for at få holdt sin Struesoft installer opdateret. Og der står her i min This is an old version, please install latest version from her. Og der kan jeg altså trykke på linket her direkte, og så downloade og installere den nye version af installeren. Den nyeste, den hedder 2.3.19, og som I kan se, jeg kører på 2.3.16 lige her. Så jeg kan trykke her og installere det. Vi ved, at der er nogen, for hvem det her link eller den her besked ikke dukker op heroppe i det blå felt, selvom man er på en tidligere version end en 2.3.19. Og er det tilfældet for dig, så kan du gå under Licensing and Settings og trykke på License Help. Så kommer man ind på hjemmesiden, og så kan jeg downloade her fra linket her, den nyeste version af Struesoft Installer. Så tag og få opdateret det hele, både installeren og jeres programmer, og så må I have rigtig god fornøjelse med version 22 af 5design. Vi ses.